Vi er på Rytmekons med Elias Scherbæk, a.k.a. The Cosmic Clown. Goddag, goddag. Jeg vil gerne fortælle, hvor fedt det er at arbejde i Ableton, og fortælle, hvordan Rasmus Kjærgaard har virkelig hjulpet mig med at starte et setup i gang, hvor min drøm kan blive til virkelighed. Det vil sige, at jeg kan simpelthen få lov til at styre alle de sange, jeg har lavet i et setup, hvor jeg kommer til at styre det med mine pedaler, og hvordan jeg kommer til at styre de forskellige loops, og selv kan optræde ved at spille guitar og synge, men samtidig også være herre over alle de spor, jeg har produceret, og de numre, jeg nu har lavet under navnet Cosmic Clown. Og det bliver super spændende at se, hvordan man kan få derud og spille et live DJ-setup med min egen nummer. Så det har været starten på nogle nye drømme, som jeg har fået i dag i vores første lektion. Nu har jeg i gang en guitar solo, og så kan jeg vælge simpelthen loope. Så kan du høre, det jeg har indspillet nu, det kommer så med i det her loop, jeg lavede. Så kan jeg vælge at det. Jeg tror, det starter meget i, at man bruger ikke meget tid på at lave en produktion, når man sidder og indspiller et nummer, og man gerne vil have det til at blive perfekt. Og når man så skal spille det live, så kommer det til at blive et andet setup, fordi det er et live setup, hvor der ikke er mulighed for at tage alle de produktionselementer med i sin performance. Og det er ligesom det, jeg er interesseret i. Hvordan får jeg så alle de fine detaljer med i min live-optræden? Og det tror jeg, jeg kan gøre ved at bruge Ableton på den måde, at jeg ligesom har de tracks, som der ikke er med i et live-band setup, med i en live-situation, der kunne bruge Ableton. Og ved ligesom at kunne styre, hvordan de skal komme ind og ud. Har du arbejdet i Ableton Live før, eller? Nej, faktisk ikke. Altså, jeg har fået en lille præsentation af det, men jeg har ikke selv taget det i praktisk, og derfor så det har været lidt svært at forstå, hvad det er, jeg skulle bruge det til. Hvis jeg skulle bruge det som et program, hvor jeg skulle indspille musik, så har jeg ikke helt forstået, hvorfor jeg skulle bruge det, når jeg ligesom har arbejdet med Logic Pro før i tiden. Og nu giver det mere mening, at jeg skal bruge Ableton til simpelthen at styre mine live-koncerter, hvor jeg simpelthen kan lave et setup, hvor jeg både kan lave performance og produktion samtidig. Og faktisk komme til et sted, hvor jeg spiller, når jeg spiller live, og jeg faktisk skal bruge tid på at lave produktion, mens jeg spiller live. Ja. Sådan. Sådan. Fedt, mand. Så det er så langt, man kan nå på cirka en time, en halvanden time, så kan man få sat sådan en session op, og ligesom få indblik i, hvordan man selv kan sætte sine sessions op i fremtiden, og have mulighed for at gøre det her live. Var det svært? Var det svært at lære? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er forholdsvis lige til at lære. Man skal bare ligesom sætte sig ind i det, og have god tid til at forstå, hvordan det er, man gør det ordentligt. Jeg tror sagtens, at jeg vil kunne gentage alt det, jeg har lært i dag, min nye session. Men jeg tror meget, det er vejen frem, og ligesom at prøve at lære et stykke gang, og så arbejde selv med det. Ja. Så det har givet dig mere frihed? Ja, helt klart. Det er det, det gør. Det giver egentlig frihed til at kunne skabe endnu mere, end det man er vant til at kunne, som en almindelig instrumentalist, som kun spiller en rolle, eller to roller måske, på en sang. Så har man her mulighed for at spille mange flere roller, og have meget mere ansvar som musikant, på hvordan musikken skal lyde i sidste ende. Ja. Overvældende. Ja, men det vil jeg helt klart sige. Det er meget overvældende, og meget sådan musisk, at man ikke har opdaget det, og man ikke har fået det som en naturlig del af sin musikuddannelse. Altså, det hører meget, meget til vores tid at kunne arbejde med de her redskaber. Fedt. Ja. Jamen, jeg glæder mig til at se dit live set. Ja, det gør jeg også. Når vi får designet det færdigt. Tak. Ja.